Jamen, vi startede egentlig med at spille i et band sammen, der hed Exit Fields. Jeg spillede trommer, så han spillede guitar. Yes. Og så havde vi gjort det i halvanden år. Og det døde så lidt ud, og vi røg sådan lidt hver til sit. Og så egentlig sådan uden at vide det, så var vi begge to begyndt at producere. Ja. Og sidde og lege med computeren. Og så skulle jeg bruge noget guitar på en produktion en dag, og så skrev jeg til Søren, om han ville kigge forbi. Og så fandt vi jo ligesom ud af, at vi begge to sad og nørdede med det. Ja. Og så, om vi ikke ligesom skulle slå sammen. Lige præcis. Ja. Det passer med, at jeg har fået stjålet min guitar, og XF4 gik fra hinanden, og et andet band, jeg også spillede med, gik fra hinanden, og så var computeren ligesom det eneste instrument, jeg havde tilbage. Ja, præcis. Og så begyndte hele det der produktionsshow sammen med Stefan. Jamen altså, den har egentlig udviklet sig sådan rimelig voldsomt, fordi at til at starte på, så var det jo noget helt, en helt ny tilgang til ligesom det at lave musik, fordi vi var vant til at stå i øveren og svede og lave musik på den måde, hvor lige pludselig sad vi i studiet og lavede musik hele tiden, og alt var på en eller anden måde tilladt, og vi tænkte sådan, altså uden at kende noget overhovedet til den branche, så altså, tænkte vi bare sådan, om producer og sådan noget, de pitchede bare sange videre og sådan noget, bare lav det, så vi lavede alt muligt. Pis og lort, som var fedt og mindre fedt, og var helt op at køre over forskellige ting, indtil at vi var til et møde inde hos et publishing-selskab, som egentlig sagde til os, at det der var klart det fedeste, de havde hørt, det var det, vi havde sådan forestillet os kunne være noget, vi selv kunne bruge til noget. Og så tænkte vi, så gik vi ud, og så drak vi nogle bajer, og så snakkede vi lidt om det, og så tænkte vi, det kan sgu være, at det skal være et mere seriøst projekt, og vi skal til at tænke over vores lyd, og til at tænke over os som band, egentlig. Ja, og gøre vores egen ting med lige det. Præcis. Og så røg vi hjem efter, vi havde siddet og fået et par bajer, og så lavede vi det første nummer, som så også bare fik fuld smæk, og var totalt over the top. Men det var super fedt at ligesom få gang i den proces, og ligesom se, hvad der så skete, når vi gik ned ad den vej. Og så har det jo også på en eller anden måde gået fra, at vi var meget poppet i starten. Ja. Altså, det var meget sådan stor 80'er lyd. Og det er også derfor, der navnet Fiji jo kommer, at det ligesom var super glad og udadvendt, og som at være på en tropeø og have det for lækkert. Men så mere og mere gået hen til at være noget mere eksperimenterende og grænsesøgende til tider. Altså. Ja. Ja. Stefan, han gør indtryk på mig. Sådan helt ærligt. Og jeg tror, det er meget sådan, det er faktisk meget sådan, vi arbejder, fordi at vi mødes ikke sådan, du ved, onsdag klokken 5, og så begynder vi på noget. Vi mødes måske onsdag klokken 5, men så har Stefan lige en idé med, og så sidder jeg der og tænker, what the fuck? Det er det sygeste, jeg længere har hørt. Og så tager jeg så hjem om aftenen, og så skal jeg fandme lave noget, der er federe end det. Og så kommer jeg så, du ved, næste gang vi mødes, og så sker der det samme med Stefan, og han tænker sådan, altså... Ja, præcis. Det er den så, der sådan lidt en konkurrence, sådan en sund konkurrence, der kører. Lige præcis. Ja. Lige præcis. Ja. Så på en eller anden måde, altså, så er det, vil jeg faktisk sige, det er... Selvfølgelig er der alle mulige andre artister og folk, man ser op til og lytter til, men sådan... Sådan den der helt sådan klare, direkte, det der har inspireret mig til at tjekke det her ud og blive bedre, det er klart mest den der konkurrence, vi egentlig kører. Ja, det er rigtigt. Og altså for mit vedkommende vil jeg sige, at du er jo også en, der altså gerne lige skal søge grænserne og gerne skal se, hvor det kan tages ind, hvis det lige bliver taget ud til en ekstrem. Og det synes jeg er mega inspirerende og mega meget noget, der driver mig til os og ligesom prøve at gøre nogle ting anderledes, og ikke bare sådan tænke, det her, det skal ryge ind på top 40, og fedt. Blive kæmpe mainstream. Det er meget fedt. At vide. Altså, vi kommer jo begge to fra sådan noget, altså nærmest der startede på sådan noget high school rock, som vi har lyttet til, eller jeg i hvert fald har lyttet meget til i sådan mine teenageår, og har spillet vildt meget rock, der så er blevet mere og mere, så skulle det være progressivt, og det skulle være mere og mere grunget, og det skulle være alt muligt. Men så skete der også det her med, at jeg simpelthen fik stjålet min guitar, og så ved nogenlunde
samme tidspunkt, så havde Flume lige udgivet Skin-albummet. Og det var en rimelig stor sådan game changer for mig. Og inden da jeg var spillet med Stefan på det tidspunkt, så havde han snakket meget om et elektronisk popband, der hedder Churches. Som jeg synes var noget værlort, dengang han præsenterede mig for det. Men det var som om, efter at jeg så havde hørt Skin med Flume, og ligesom fundet ud af, okay, det der elektroniske musik der, det kan noget, der altså vækker et eller andet inde i mig, så var Churches også mega fedt, og Mudamasa, og Cashmere Cat, ja, og Lido, præcis. Og så videre. Ja. Så røg det over i det med sådan at begynde virkelig at lytte til producere. Lige præcis. Og hvad de gør. Ja. Præcis. Ja, det synes jeg helt klart er, når vi står begge to og kæmper om computeren, om at få lov til at gå ind og gøre et eller andet, fordi den anden måske lige har gjort noget, man bliver inspireret af og bliver trigget af. Hvor det sådan, det føler jeg faktisk, at det minder om at stå i en band og i et øvelokale og jam, og man lige pludselig når det der, hvor man sådan klikker med hinanden, at det sker det samme i studiet. Ja, det er præcis. bare det er sådan, væk med fingrene, nu er det mig, jeg skal til ja. Jamen, det er det. Det her. Det er, ja, det er mega fedt, så ved man, at det her, det bliver godt nu. Nu ja. Rammer vi den. Og ellers så er det også bare i studiet, så er det jo også, så ved vi også, hvad hinanden er bedst til. Altså, for eksempel, altså når, du ved, når teksten og melodien skal skrives, så træder jeg tilbage og står ligesom og funderer over det, mens at produktionen så bare kommer fuldstændig altså til sin ret ved Stefan, fordi det er det, han er bedst til at gå ind i sin egen boble, og så lige sidde, fix alt, så nu spiller det, og det er jeg måske ikke så god til, som Stefan er, til lige at få alt til at... Du er også meget den, der kaster super mange melodier og idéer rundt og ligger på, og der er altid super meget guld i det, men det skal også nogle gange lige tøjles, du ved. Lige præcis. Og lige sådan... lige skrues på og sådan noget. Og det er ligesom der, jeg så gør det. Der er du god til at sige, det der, det er godt. Ja. Vi skal finde på noget nyt her. Præcis. Ja. Jamen altså, som du sagde før, så ofte er det egentlig, at der er en af os, der kommer med en idé, og kommer med en startproduktion. Hvor der ligesom, der er noget beat, og der er akkorder, og der er ligesom en lyd, som man tænker, nummeret ligesom skal udfolde sig over. Og så sidder vi ligesom sammen og kommer mere ind i, hvor skal det så hen af, og begynder at tænke på melodier og på at ligesom få det til at blive til et nummer i stedet for en fed produktion. Ja. Ja. Det er svært ligesom at sige, hvad vi egentlig gør, og hvad det er for en magi, fordi magien sker ligesom ikke kun i studiet. Den sker ligesom også derhjemme på soveværelserne på en eller anden måde, hvis man kan, hvis man kan sige det. Fordi at der har man ligesom siddet og udtænkt et eller andet idé på et tidspunkt. Og vi starter nærmest altid med lige at spille for hinanden, hvad har du lavet siden sidst? Ja. Og indimellem så er det bare fire takter af et eller andet, som man har siddet og plimpet ind på... på midi-klaveret derhjemme. Og det kan nogle gange afføde, altså så står man med en hel sang, altså lige bagefter, fordi at Stefan har set et eller andet fuldstændig vanvittigt i de fire takter, jeg har lavet, eller omvendt. Ja, præcis. Og det er også, altså det kan også være ret magisk, det der, hvis man selv har siddet og kæmpet med et eller andet. Og man kan måske godt se, at der er noget meget fedt i det, men man kan ikke helt få det forløst. Og så det med at få den anden ind over, og så han kan se potentialet i det, og se, hvad der skal ske. Så vi spiller ravl og krat for hinanden. Altså, det er virkelig helt nede til sådan, jeg åbnede projektet, og så lavede jeg det her, fordi det, at indimellem så er det nok, at Stefan han kan sige, det lyder super fedt det der. Ja, det gør det sgu da også, og så laver man et eller andet, altså hvor man har siddet derhjemme og været sådan, kæft, det er noget lort, jeg gider ikke mere, og så har man lukket projektet, og så kommer du og siger, det er fedt, og så, nå ja. Jamen det er det, så kan man lige pludselig se lyset i det. Lige præcis. Ja, ja det gør vi, og det synes jeg kan skinne igennem med den baggrund, vi har i at spille bands og
ligesom har startet med at egentlig, altså jeg startede med at spille trommer, så han startede med at spille guitar, at vi ligesom har den her sådan, altså der må virkelig godt være smæk på nogle gange, som står vi og er et rockband-agtigt ind over nummerne. Og så også, så synes jeg også, det er, altså vi har noget specielt med, at du er så fed en guitarist, som du er, og vi kan have noget super lækker guitar ind over nogle meget sådan elektroniske og ikke mega organiske numre, men at der så lige kommer det her element i din ja. Spade ind over. Og jeg tror også vi skiller os ud på den måde, at vi på ingen måde ligesom forsøger at ramme noget egentlig. Altså vi bliver inspireret af forskellige ting. Nu nævnte jeg de der første ting som Flume og Churches, som allerede der er to vidt forskellige ting, men så Post Malone udgav Beer Bongs and Bentleys, som jo så inspirerede os helt vildt meget til at begynde at lytte lidt til R&B og trap beats, blandet med sådan noget helt Martin Garrix future bass, og så med R&B vokaler på altså numre, hvor det umiddelbart ikke vil give mening, så på en eller anden måde så bare den der blanding af, at vi ikke rigtig, hvad kan man sige, tager os af hvem det skal ud til, altså vi bare laver det, vi virkelig gerne vil lave, gør også, at vi til sidst ender med noget, der så gør, at vi skiller os ud. Altså præcis.